pyton. Ja, det er, det gør du på dig i den anden hånd. Der er maskeret som. Ja, du har kun en hånd i crossbow. Det er mega fucked. Det ligner, at du kan komme ind med en crossbow. Faktisk, pas på, at vi ikke kommer over til launch side. Ja, ja, ja. Det ender vi måske med. Gør vi det? Nej, det skal nok gå, det skal nok gå. Nej, nu drejer den. Ja. Vi går nok også højt lige nu. Ja, vi er godt nok højt lige nu. Det er fedt. Jeg synes, det er nice, der er. Ej, det skal nok være nogen, der er på båden. Jeg tænker, vi skal kapre den sådan her. Ja, nu prøver vi det her. Ja, ja. Du og dig. Kommer den her foran os, skib. Ej, hvem er det, der lyser? Nå, det er den her, ja. Det er fucking hyggeligt, der. Ej, der kommer en helikopter, boys. Og af med, af med, jeg skier. Af med gear, af med gear. Stefan, Stefan. Ja. Åh. Oh. Åh, oh, shit. Den var gået til angreb på os, ja. Vi har været så færdige. Holy shit. Jeg tror, vi er nødt til at skal miste lidt højde igen, inden vi kommer derhen. Ja. Jeg tror, du har det. Vi skal lidt længere ud af. Ja. Du bare gør det. Og hvad er det? Fangeskib? Er vi ikke mega tæt på vandet? Nej, tror jeg ikke. Helt on trade, nu crasher vi i vandet. Nu crasher vi. Nu er vi. Nej. Op, op, op. Vanvittigt. Så det var nice, det der. Jeg var nødt til at få den til at køre mere mod venstre, men det er lidt farligt. Ja, det er den på båden, de siger, at jeg har sprang mega tæt ud. 100%. Jeg bliver nødt til at sejle, få den til at køre en gang rundt. Ja. Åh, det. Så. Det er et stort øjeblik. Ej. Mere mod højre, mere mod højre. Der er ikke mere fuel i. Der er ikke mere fuel i. Fuel i. Put fuel i. Hvorfor du ikke bare fylde den op? Fuel i. Ej. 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 Bare fyld den op. Nå, det er måske godt nok det. Ja, det er måske okay faktisk. Ja, det er ikke sejnsløst og så. Ja, det bliver det godt. Nå, ja. Tænd, tænd. Ja, der er forbi og sådan noget. Nej, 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 nej. Åh nej, åh nej. Op! Fuck, hvor er det genialt. Ej, du har nogen skyder efter. Ud til højre, ud til højre. Lad mig skyde. Prøv lige at lade mig styre det. Ja, to gange. Okay, du styrer, du styrer. Vi skal... Åh, vi skal derover endnu. Ja, ja, den stejler sådan lidt mod os, så. Kan vi hoppe ud af de vinduer her, eller hvad? Ja, vi, nej, vi kan hoppe ud her af døren. Der er en båd bag. Ej, det er godt der, Stefan. Det er godt der. Det er godt der. Vi er nødt til at skal... Sadly, the boat didn't allow us to land on it, but we gave it a try, and that's what it's all about. We still had a lot of fun, and we hope you did as well. Thanks for watching, guys.